Holdet bag U21-dækningen har arrangeret en generalprøve for at afprøve de redskaber, de skal anvende under slutrunden. Alle små tekniske problemer skal løses, før projektet for alvor går i gang. Ja, ja, så har vi lært det. Og så... I det her projekt arbejder vi 100% med smartphones som indsamlingsredskab. Det gør vi ikke, fordi vi synes, det skal være smart, eller fordi vi elsker telefoner. Det er simpelthen fordi, at det er hurtigt. Med en smartphone, der kan vi tage billeder og lave interviews, video, lyd, og med måske helt ned til en 5-10 minutters forsinkelse og behandlingstid, få materialet uploadet til YouTube eller andre steder og få det, kan man sige, i spil i vores dækning. Det vigtige i den her sammenhæng er, at de medier, sociale medier, som vi bruger, går fra at være en sjov lille ting til at være et regulært arbejdsredskab. Nå, jeg vil ud og filme noget dans. Noget, som man bruger på lige fod med alle andre journalistiske redskaber i sin dækning af begivenheden. Ditte Hedegaard rapporterer udelukkende med sin smartphone. Hun tager billeder, små film og rapporterer til Twitter fra gaden. Hjemme på redaktionen sidder Jeppe Dalsgaard og overvåger blandt andet Twitter og YouTube i programmet Storify.com. Post, og så har vi så Storify-elementet, som er embeddet her, hvor de forskellige elementer, tweets og det, som journalisten har skrevet, og billeder, og så bliver en del af en artikel. Det er sådan, vi regner med, at vi skal dække det meste af U21 EM. På Aarhus Stiftstidendes redaktion forsøger redaktør Signe Damgaard at finde en model, hvor det studerendes indhold kan ende på siden. Hvordan kan det komme til at fungere for os og rent faktisk få det her til at fungere på vores site? Hvordan kan det komme til at fungere, så vores brugere kan finde ud af det og kan finde ud af, at det findes? Det er en helt særskilt ting. En anden ting er, hvordan vi kan komme til at gøre lignende ting ved lignende projekter. Nummer et for os, det er helt sikkert at få de der Storyfies vist i forsideflowet, fordi det er der, det snærer hos os. Jeg håber, at vi kan lære noget af at være live, være på, være der, hvor det sker her nu, og ikke på bagkant. For det er også noget af det, jeg synes, der er rigtig godt ved det her projekt. Det er rigtig live. Efter generalprøven kan de studerende nu bare vente på, at U21-turneringen bliver sat i gang, hvor de for alvor kan prøve kræfter med de nye redskaber. Det vi kan er at være et eksperimentarium, et frirum, en mulighed for at få en god idé og prøve det af og få nogle konkrete erfaringer fra det virkelige liv. Det er vores klare indtryk, at det er også det, der gør det ekstremt attraktivt for vores eksterne partner. Måske vi heller ikke vidste, man kunne. Så derfor er det jo super fedt, at der kommer nogen og siger, at det kan man.